Og holde foran jer i dag. På vej til 1. maj blev jeg ringet op af en journalist fra TV Øst, som stillede mig det meget, meget simple spørgsmål. Er der egentlig stadigvæk noget at kæmpe for her 1. maj? Hun hentede en lille smule til, at med min alder og min generation generelt, vi har jo fået meget forærende i forhold til velfærdssamfundet. Det er jo ikke nødvendigvis os, der har taget de helt store kampe. Så den dag i dag, hvad er det egentlig, jeg så stadigvæk mener, at der er værd at kæmpe for? Og for mig er det egentlig meget klart. Vi overtog en kommune i forfald. Økonomien var og er.